Blue Reef-projektet ved Læsø Trindel er det første store danske naturgenopretningsprojekt på havet. I sommeren 2008 blev der udlagt 60.000 kubikmeter sten på et areal på 7 hektar. Nu et år efter, i sommeren 2009, skal havbiologerne fra Danmarks Miljøundersøgelse for første gang monitere revet for at følge udviklingen. Og det er med en vis spænding, forskerne begiver sig ned i vandet for at studere udviklingen på det nu 1 år gamle rev. Når man dykker på et lavvandet revområde med stabile sten i det åbne Kattegat, mødes man af et massivt, flerlaget tangtæppe, der helt skjuler havbunden. Og allerede nu efter et år gør det sig også gældende på Læsø Trindel. De huledannende stenrev på lavt vand rummer en stor artsrigdom af dyreliv, der både søger føde og beskyttelse i tangskovene og i hulerne på revet. Derfor er de huledannende stenrev meget vigtige for havmiljøet. Dykkeren foretager både visuel monitering, fotografering og indsamling af alger på revet. I forbindelse med forundersøgelserne viste det sig blandt andet, at revet er opholdsplads for unge torsk. De søger ind i ly af revet før solnedgang og opholder sig på revet til solopgangen. Forundersøgelserne viser også, at naturgenopretning af revet kan føre til øget tangskove og dermed også bedre livsbetingelser for fisk og skaldyr i det omkringliggende farvand. Det er hurtigt at se, at der er sket en kolonisering på revet, især af enårige alger, men der er også begyndt at komme flereårige alger til. Her er det brunalgen kællinghår. Den kan blive op til 1,5 meter høj. Algerne er allerede godt dækket af mosdyr. De tilhører meofaunaen og kan kun ses igennem mikroskop. Mosdyrene er fastsiddende kolonidannende dyr, der lever af planteplankton. På kællinghåralgerne kan de ses som hvide belægninger. Hydroider ligner planter, men alle hydroider er faktisk rovdyr. De benytter nældcellegift både til at indfange føde og til forsvar. De store sukkerbladtangsalger, laminaria, er også ved at få rodfæste på de nye rev. I danske farvand er det vores største alge, der kan blive op til 2,5 meter høje. De mest almindelige fisk, der iagttages på revet, tilhører læbefiskene, f.eks. savgylter og havkarusser. Genopretning af revet ved Læsø følges igennem en årrække af havbiologerne fra Danmarks Miljøundersøgelse for at vurdere indsatsen og følge dyrenes og planternes kolonisering af det nye rev. På den måde håber man, at projektet kan give ny viden om, hvordan man bedst genskaber forholdene på de sjældne huledannende stenrev. Samtidig er der naturligvis også et håb om, at revet skal generere øget diversitet af fiskelivet i det omkringliggende farvand.